Vi vil gerne fortælle lidt om magnetisme. Okay, hvad er en magnet så? En magnet er et slags stof, der har et magnetfelt udenom, og som kan tiltrække og frastøde andre magneter og metaller. De kan fx tiltrække jern, nikkel og kobolt, som også er de metaller, der kan gøres magnetiske. En magnet har en nord- og en sydpol, og magnetfeltet ligger ligesom udenom magneten. Magnetfeltet er allerstærkest ved polerne, og så bliver det jo sådan ligesom sværere og sværere jo tæt eller rundt om magneten, jo længere man kommer væk fra den. Magnetfeltet er også det, der tiltrækker andre materialer, f.eks. jern, nikkel og kobolt, og det var også det, vi kunne se med vores forsøg med papirklipsen, der kunne svæve. Jordens magnetfelt. En frit ophængt magnet indstiller sig i retningen nord-syd på grund af jordens magnetfelt. Den magnetiske sydpol ligger i den nordlige Canada, et stykke fra den geografiske nordpol. Mod syd ligger den magnetiske nordpol på Antarktis lidt forskudt fra den geografiske sydpol. Magnetfeltet minder meget om feltet omkring en stangmagnet. Omkring ækvator er feltet næsten parallelt med jordoverfladen, mens det omkring polerne går næsten lodret. Jordens magnetfelt virker som et skjold mod ladede partikler fra rummet. Magnetfeltet indfanger partiklerne, så de ikke når ned på atmosfæren. Kun omkring polerne, hvor magnetfeltet går næsten lodret, kan partiklerne nå ned i atmosfæren. Som vi også har sagt før, så kan stoffer gøre magnetiske. Det er altså jern, nikkel og kobolt, som kan gøres magnetiske, hvis man har en magnet. Det kan man gøre, som man kan se ned på billedet, hvor man ligesom stryger en magnet hen over det stof, man gerne vil gøre magnetisk. Og det gælder om, at man kun stryger det i en retning, så man ligesom vender de små magneter inde i stoffet den rigtige retning, som man også kan se på det andet billede, hvor først der ligger de små magneter, sådan hulter til bulter, og så når man stryger den der magnet henover, så retter de sig en retning, og så kan det være magnetisk i et kort stykke tid. Det er vigtigt, at hvis man tester om et stof er magnetisk, at det kan frastøde en magnet, fordi alle stoffer kan jo ligesom blive tiltrukket af en magnet, men det er altså ikke særlig mange. Det er kun hvis det er magnetisk, at det kan frastøde det. Hårde blødmagneter. En hård magnet, det er en magnet, som altid er magnetisk. Og en blød magnet, det er en magnet, som man har gjort magnetisk, og som ikke altid er magnetisk, som vi gjorde i forrige slide. Der er mange forskellige typer magneter. Der er for eksempel diamagnetisme, paramagnetisme, ferromagnetisme, antiferromagnetisme, ferrimagnetisme, og de har alle sammen forskellige egenskaber. Okay, hvad kan magneter så bruges til? Hvis man bruger elektromagnetisme, kan man for eksempel bruge det til at løfte tunge ting, for eksempel af jern og sådan noget. Man kan også bruge det i et kompas, og man kan også bruge det i det nye induktionskomfur, som gør, at maden ligesom hurtigere kan blive varmt.